Mit navn er Christian Rosenberg, og jeg er rejseleder for Risskov Rejser. Man skal tage på en rundrejse til Marokko for at opleve de gamle byer Marrakesh, Meknes, Fes og Rabat. Også for at opleve naturen op i Mellematlasbjergene og den myteomspundne by Casablanca. I Marokko, i byerne, jamen der oplever man en verden, som var engang. Det er som om, at Marrakesh og Fes nærmest svæver frit i tid og rum. Det er som at træde et skridt tilbage i tiden. Samtidig, jamen så oplever man også det nye Marokko. Det moderne Marokko, som er en af de mest progressive og moderne stater i den arabiske verden. Det marokkanske folk er meget sammensat. Den gamle befolkningsgruppe i Marokko var berbere. Det var det i det hele taget over hele Nordafrika. Den mest kendte berber, som kom fra en algerisk berberstamme, jamen det er fodboldspilleren Zinedine Zidane. Men den berbiske kultur spiller en stor rolle i Marokko. De har deres eget sprog, deres eget alfabet, og ca. 70% af befolkningen i Marokko er berbere, som bor i bjergene og sydpå i Marokko, og så 30%, som er arabere. På vores rundrejse i Marokko, der er der hele pension, det vil sige morgenmad, frokost og aftensmad inkluderet. Og vi har valgt at gøre det på den måde, fordi det kan være vanskeligt at gå ud i byerne og finde ordentlige restauranter og finde i særdeleshed ordentligt mad. Så derfor så har det været vigtigt for os at håndplukke restauranter, hvor vi ved, at kvaliteten og hygiejnen er i orden. Det er noget, der spiller en stor rolle. I Casablanca, der besøger vi Rick's Café. Og Rick's Café er kendt fra filmen Casablanca. Det var der, hvor Humphrey Bogart var barejer, hvor pianisten spillede As Time Goes By, altså Play It Again, Sam. I Casablanca, jamen der kommer vi til at opleve det franske aftryk på Marokko. Centrum af byen, som er på UNESCO's verdensarvsliste, består af franske bygninger, fransk arkitektur fra 1910'erne og 1920'erne. I det hele taget, så på vores rundrejse i Marokko, jamen så er det et langt besøg på UNESCO-fredede steder. Den gamle by i Marrakesh, den gamle by i Fes, i Meknes.